Hej hej. Så er klokken sådan cirka 11, og jeg er i dag live med min nye bog. Farverig babystrik. Og jeg er jo ved at gennemgå bogens modeller, og hvis du så med i går, så så du, at jeg gennemgik Lejas fineste kjole. Og der lovede jeg også, at jeg ville køre ud og få hentet de der blade, som jeg er blevet inspireret af. Og jeg vil lige vise, inden jeg går videre til Karl, for jeg er gået på lidt før, kjolen, jeg er inspireret af. Det er spejlvendt det her, det skal jeg lige vende mig til. Det er Lillepins fineste kjole, og det er fra et gammelt, alt for damernes, 1959-60. Og som I kan se, så har den jo ribmønstret heroppe, og hulmønstret hernede, som jeg har lavet mig inspirere af. Og der er alligevel langt fra inspiration og så til det færdige resultat, fordi det her, det blev patentstrik. Der er knap så meget volumen på skørtet, og ja, en bedre pasform, hvis jeg selv skal sige det. I dag, der skal det så handle om Karls hverdagsshorts. Og nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af alt det her med det her spejlvending her. I går, der var teksten nemlig spejlvendt for jer. Så hej Mikkel, velkommen til. Dejligt, at du ser med. Og Karls hverdagsshorts, de er inspireret fra det her blad, Sønderborg Garn. Og der er de faktisk på forsiden af bladet lige her, kan du se. Og de er jo super fine, og de er jo faktisk meget tro her. Der er bare blevet gjort et par justeringer i forhold til pasform. Og ja, der er for eksempel blevet lavet plads til blæen. Både i bredden mellem buksebenene, men også i det hele taget med lidt mere. Og Sønderborg Garn, det er jo et gammelt dansk spinderi. Og jeg har ikke kunne finde noget om det på nettet, så jeg ved bare allerede her, så står der på forsiden, jeg læser lige højt. Efter manges ønsker fremkommer vi med dette optryk af opskrifterne fra tidligere strikkebøger. Og selvom de gamle kvaliteter Sønderborg Garn ikke længere fremstilles i øjeblikket, håber vi, at dette hæfte kan være til vejledning og opmuntring for strikkelystene. Det nordiske kampspinderi. Tak, Mikkel. Hvad hedder det? Som man kan jo sige, garnet var allerede udgået dengang, da det her blad kom, og det er sådan fra 50'erne. Jeg har ikke noget eksakt årstal, fordi det er blevet revet af lige det her. Det er jo nogle gamle blade, jeg har arvet, og jeg har ikke kunne finde magen til. Så Mikkel, det gør mig rigtig glad, at du synes, at det er nogle flotte modeller, jeg har lavet. Nu lægger jeg den lige til siden. Det, jeg vil vise i dag, det er jo også igen, at jeg har strikket i tre kvaliteter. Hov, jeg tager lige bladet ind igen. Og så vil jeg også fortælle lidt om det der med at lave om i en opskrift og lade sig inspirere af. Nu tabte den anden side. Se ham lige. Han er jo en flot lille fyr, ikke? Sådan der. De første, jeg strikkede op, det er faktisk de gule, som der også bliver brugt i bogen. Og de er lige her. Og de er strikket op i lærkegarn, eller lærke fra Dale. Der er en del af House of Yarn. Det er et dejligt bomuld-merino-blanding her. Og den er sådan rigtig dejligt blød og elastisk. Sådan der. Og den har jo seler. Og selerne, de kan knappes af og knappes på. Jeg har valgt kun at lave et knaphul. Rigtig mange, de strikker to sæt knaphul, så man kan bruge bukserne i længere tid. For man kan faktisk bruge de her bukser her ret længe. Jeg vil sige, Leia, hun har brugt dem fra størrelse. Hvad var det? Størrelse 60 til 74. Så det er sådan rimelig godt gået. Og det jeg endte med at gøre, det var faktisk bare lige at strikke et par nye seler til hende. Sådan, så hun kunne have nye seler på, for at de passede endnu bedre. Og så lidt senere, så tænkte jeg, kunne også godt tænke mig at strikke dem op i en ren uldkvalitet, men uden at de bliver for tykke, fordi det her lærkegarn her, det er jo sådan lidt tykt, og hvis de ville blive for tykke, så tænkte jeg sådan, tykt uldgarn og baby, og det er ikke rart. Altså, det bliver for varmt ligegyldigt hvad, så kan de, hvornår skal de tage dem på? Det er jo shorts. Ikke meningen, men, altså man kan tage dem på uden over strømpebukser og en body, og det har Leia tit haft. Men hvis man så er på uden over strømmebukser og body, og det også er tyk sæt, så bliver det alt for varmt i min optik. Så jeg strikkede dem op i
økologisk hverdagsuld fra, hvad hedder det, fra Camarose, og holdt simpelthen strikkefastheden. Og det virkede så en lille smule løst, mens jeg strikkede, men efter at de så er blevet vasket, så åbner garnet sig simpelthen bare så flot, og så ligger det tæt igen. Og de er jo faktisk de er tyndere i kvaliteten end dem her, hvor de her, de er jo bomuld og merino, så de er faktisk stadigvæk dejlige lune. Og her er de så lidt, jeg vil ikke tage dem på om sommeren og forår efter. Jeg vil nok kun bruge dem om vinteren her, fordi det er luner jo lidt mere. Så. Og så var det der med, at jeg jo hele tiden strikker det hele op i bogen i tre garnkvaliteter. Fra et stort brand, fra et lille brand og fra et økologisk brand. Og Dalegarn, må man jo sige, det er et stort brand. Det er en af Norges største. Og det økologiske her, det var jo hverdagsulden fra Camarose. Og så kommer vi her til det lille brand, og så er brandet bare udgået i mellemtiden. Der har jeg simpelthen valgt, hvad hedder det, Rasmillas tykke yndlingsgarn, men jeg ved, den kan stadigvæk købes rundt omkring af dem, der har dem. Hvad siger du, Mikkel, her? Men uld, skal man så ikke passe på at strikke det til børn? Det vil jeg gerne komme ind på lige om lidt, for det er nemlig en smagssag. Så, men ja, den kan i hvert fald fås ved butikken ved Højen, ved jeg. Og jeg er jo helt vild med det her garn, så jeg er jo rigtig ked af, at Rasmilla, hun lukkede, og det udgik, at hende, der har overtaget Rasmilla, har ligesom ikke lavet det her garn før videre. Så, men så det er næsten samme kvalitet som lille lærken her. Det var også merino, uld og bomuld, så der tager man jo bare lille lærken. Ja, i det med at strikke i uld til børn, det skal man passe på, fordi for nogle børn, jeg stiller mig lige med den her. For nogle børn, der krasser uld. Så der skal man ligesom kende det barn, man strikker til. Leia, hun synes ikke, uld krasser. Det gør jeg heller ikke. Men jeg ved, at det er der rigtig mange småbørn, der gør, fordi de kan have lidt irritabel hud og have lidt børneeksem og sådan. Så kan uld faktisk godt krasse mere. Og så er det jo med uld. Uld, det krasser, hvis man sveder. I kender godt det, man har en hue på, og man bliver helt rød her på panden, og man synes bare, det klør mere og mere og mere og mere. Så er det faktisk fordi, at kroppen den fortæller en, nu har du det for varmt, tag lige den der hue af. Så når uld det begynder at krasse på huden, så er det tit, fordi at man har det for varmt. Og i gamle dage, der krasser uld mere end det gør i dag, fordi at uld i dag er en anden kvalitet. Man kan så sige, at uld i gamle dage, det er nubret bestemt overhovedet ikke. Det gør det i dag, og det er simpelthen måden, det er spundet på for at være blødere. Så det er det. Ja. Så vil jeg sige her. I den her, så er størrelsen opgivet 1-2 år. Det er det. Der er et sæt tal. Sådan var det jo i gamle dage. Og så må den gode strikker jo bare selv regne ud, hvor mange masker hun så skal slå op til det barn, hun strikker til. Og hvordan man så vil graduere. Det har jeg gjort en anelse anderledes. Jeg har valgt at lave dem i 6 størrelser. Størrelse 0-3 måneder. 3-6 måneder, 6-9 måneder, 9-12 måneder, 12-18 måneder og 18-24 måneder. Og udover bogen, den er som trykt, så er den jo også som e-bog. Og når du køber den trykte bog, så får du også e-bogen gratis med. Og du kan også vælge bare at købe e-bogen. Og i e-bogen, der følger der også en PDF-udgave med, sådan så at hvis du ikke er på nettet og skal strikke, lad os sige, du er taget på sommerhusferie, der er ikke noget wifi, så har du bare din PDF med, så er der bare lige det lille men, at så er der ikke adgang til de videoer, der er i. For det er nemlig sådan, der er hjælpevideoer med. Og i bogen, der er der selvfølgelig bare linket op til dem, så du selv kan gå ind og hente dem. Hej Johan, velkommen til. Nu vil jeg lige vise nogle af de her flatlæsbilleder her fra i går, da jeg viste Leias fineste kjole frem, der spurgte alle, kommer der ikke også noget til drenge? Og det var jo så mit bud på en drengeopskrifter. Da vi så var ved fotografen, så tænkte jeg, seleshorts, det er også sødt til piger, ikke? Så jeg fik taget det her billede her, sådan så man kan se, at det kan også styles til piger. Og hvis man synes, det der er en mega sød body, du har stylet sammen med, så er den fra Little Wonders, et lille dansk tøjfirma, som jeg samarbejdede med. Og alt det tøj, der er i bogen, ud over det strikkede, det er fra Little Wonders. Her, der er ligesom drengeshorts. Og igen herover der er den så i den blå strikkede version. Og ja, de fleste de vil nok vælge at lave den der uld merino eller ren merino.
hej Tulle, du er simpelthen på Tenerife, er du på ferie? Skønt. Så hvis du havde haft den her med, så... Ah, Tenerife, de har jo god wifi, tænker jeg. Men så havde du måske haft den med som pdf til flyveturen. Ja, hvad hedder det? Yderligere, så vil jeg sige til de her seler her, dem har jeg nemlig lavet en vejledning til, fordi der laver jeg et lille knaphul i. Det kunne jeg skulle tage et par lys, der er det lettere at se. Der laver jeg et knaphul i, som jeg kalder for det perfekte knaphul. Og det er simpelthen et knaphul, der er forstærket, så det holder rigtig, rigtig godt, og det vokser så ikke større i knappen. Det gør nogle knaphuller jo nogle gange i noget garn. Så det kan være lidt vanskeligt. Og selerne, de er jo strikket stort set ud i et. Først har jeg strikket de to sæt seler her og sat dem sammen. Og så har jeg strikket det her efterfølgende. Så det er jo super, super enkelt, kan man sige. Så fra inspiration, størrelse 1-2 år, til færdig opskrift, størrelse 0-2 år, gradueret i 6 størrelser. Det var Karls hverdagsshorts. I morgen, der er jeg live igen. I får mig lige indtil jeg har gennemgået hele bogen. Og det er jo en bog med 6 opskrifter. I morgen, der er det Edel og Eriks sparkebukser. Og det er jo små, bitte, super cute, hvad hedder det, strømpebukser. Så, og Tulle, hun har strømpepind og garn med og holder daseferie. Jeg læste lige danseferie. Så var de lige her, ja. Så det er strømpebukser. Så du kunne godt have siddet og strikket strømpebukser. Det passer jo meget godt. Men det er i morgen, det skal handle om strømpebukserne. Jeg synes nemlig, at alle børn, de har brug for strømpebukser. Om jeg har en opskrift på min halskrave? Det har jeg. Det har jeg, det har jeg. Hvis du går ind på min Facebook-side og kigger på min forretning, tror jeg det hedder, shop, så kan du lige klikke ind der. Der ligger den nemlig. Så det er en patentstrikket, og der er jo videoer med til den. Så man lærer også lige at strikke patent, hvis man ikke kan det i forvejen. Og så er der udtagninger til skuldre. Jeg skal ind i midten den her vej. Det er det der spejlvendt. Jeg kan ikke vende mig til det. Så ja, kan man se. Her der ligger udtagningerne til den her skulder her, så den ligesom kommer ud og ligger på skulderen, i stedet for at den sidder og flaner. Så den skal det ikke handle om. Jeg kunne lave en Facebook Live om den en dag. Det vil jeg rigtig gerne. Tusind, tusind tak for, at I så med. Og glem ikke at give den her video her en tommel op. Del den, fordi så hjælper I mig med at gøre lidt reklame for min nye bog, som jeg er super stolt over. Den udkommer på fredag, men man kan allerede forudbestille den nu her, og det er alt sammen linket ovenover videoen. Hjemmesiden, den hedder favoritbabystrik.dk. Tusind, tusind tak, og tusind tak til alle jer, der allerede har forudbestilt. Det er jo en del, det gør mig rigtig glad. Det er jo min store drøm, at prøve at have sådan en bog her, der er udsolgt for forlaget, så man er nødt til at genoptrykke. Det kunne være helt fantastisk, ikke? Men tusind tak for din hjælp, og vi ses jo igen i morgen, hvor det jo handler om de her strømpebukser. I morgen, der er jeg på lidt senere. Så Jørgen, du siger, det må jeg gerne. Jeg tænker, at det er en Facebook Live om den her. Det skal jeg i hvert fald gøre. I morgen, der bliver det lidt senere, der bliver det omkring ved en toilet, to-tiden. Det ved jeg ikke helt, hvad tid det bliver, fordi at, ja, der har jeg lejer hjemme, og ja, det er mig, der har hende i morgen. Det plejer at være Michael om fredagen, så det bliver, når hun snupper en lille lur, at jeg går live. Og flotte farver i bogen, siger Karin. Mm. Jeg er jo nemlig vild med farver, og det er også derfor, den hedder Farverig Babystrik. Den lille model her, det er fotocredit. Det er søde, søde Nord, og jeg ved, at hans mor glæder sig rigtig meget til bogen, den kommer. Og yes, fotograf Line Falk, forlag ePublish, nu tror jeg ikke, jeg har glemt nogen, redaktør Karen Skriver og Sanne Bjergård. Tusind tak. Vi strikkes ved i morgen.